sagde også. Hej alle børn i verden. Nå, nu vil jeg se rasende godt ud derovre. Det ser dejligt ud. Jeg hedder Cecilie, jeg er 9 år. Jeg hedder Ali, og jeg er 10 år. Jeg hedder Freja, og jeg er 11 år. Vi hedder Sigi. Fortæl mig, Jelle, lige, hvor er de bor henne af? Vi kommer fra Aarhus, og vi er bare på hjemmebane. Okay. Sangen hedder Hey Hey, og den handler om mobning, fordi det er så ufedt at mobbe. Okay. Hvordan fandt du på at skrive en sang om mobning? Det var på grund af, at jeg så, at der var mange, der mobbede på min skole. Ja, sej. Er det godt at mobbe, så? Nej. Nå, whatever. Nå, men altså, held og lykke med det, ikke? Drenge og piger, vi er klar til at fyre den af. Scenen er jeres. Her er sang nummer 7. Slå hænderne sammen for Sigi og Hey Hey. Hey, kan stik med sten, når du selv bor i glashus. Det var så sjovt, når han mobbede de andre, så blev de så flove. Og han sagde, ha, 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 du lugter ost, og din mor er en kost. Ha, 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 dit tøj der gamle, du helt til grin. Yeah.